Tak og velkommen. Ja, tak fordi I er kommet og er med her i vores debat om E55, vejen fra Nykøbing op til motorvejen. Det er en strækning, hvor der har været flere dødsulykker, blandt andet en så sent som i august sidste år. Det er også en strækning, hvor trafikken har det med at proppe til om morgenen og om eftermiddagen. Og i kommunen der har man jo presset på for at få gjort noget ved det her problem. Man havde inviteret transportordfører fra en hel stribe partier herned for at se på dem. Og for at prøve at opvise dem om, at man burde udvide vejen. Sådan kom det ikke til at gå. Et flertal på Christianborg har sat penge af til at ombygge tre kryds. To af dem skal lave til rundkørsler. Og den løsning er I ikke tilfreds med i Venstre. I har meldt ud, at I nu vil arbejde for at få en helt ny omfartsvej parallelt med E55. Hvad vil I gøre for at få den? Og er det overhovedet realistisk at få sådan en inden for den nærmeste fremtid? Ja, først og fremmest så vil jeg godt sige, at jeg synes jo, det er vigtigt, at vi anerkender den beslutning, der er lavet i Folketinget. Når nu Folketinget har lavet sådan en beslutning, så er vi også nødt til at tage til efterretning og så sige, jamen, hvad er så den rigtige løsning på lang sigt? Fordi det her det bliver jo løsningen på kortere sigt. Det er åbenlyst, at vi har nogle trængselsudfordringer, og på længere sigt, der mener jeg ikke, det bliver løst med de her rundkørsler. Jeg tænker, der skal en helt anden løsning til. Og jeg tror faktisk også, hvis man spørger borgerne, så vil de også sige, jamen en helt ny linjeføring, som fører den tunge trafik udenom, det er faktisk en rigtig løsning. Og det tror jeg rent faktisk også, man vil være lydhør for i Folketinget på lang sigt. Hvor lang sigt er det? Ja, det er jo et godt spørgsmål, men nu er der jo netop lavet et trafikforlig, og det rækker jo rigtig langt ud i fremtiden. Så realistisk er vi nok ude på den anden side 10 år. Mm-hmm. Det tror jeg. Simon, i Socialdemokratiet der er I jo heller ikke helt tilfreds med den løsning, der nu er valgt. Og I har også meldt ud af, at I vil kæmpe videre for at få udvidet den eksisterende vej. Hvad vil I gøre for at få den? Jamen altså, det er vi jo først og fremmest, fordi jeg tror egentlig med Ole, der er både en kort og en lang bane. Lige nu på den korte bane, der skal vi se, om ikke vi kan fortælle dem, at der lå faktisk et rigtig godt forslag, om ikke de skulle kigge på det en gang til med nogle af de puljer, der jo så også ligger i trafikforliget til at lave mere fremkommelighed, også ude i landdistrikterne. Der kunne den måske få lov at være i spil igen. Men hvis det ender med, at det bliver spillet helt af brættet, så er jeg faktisk helt enig med Ole, at så skal vi jo også gå efter en større model og en mere fremtidssikret model, fordi det vi kommer til at se i fremtiden er jo forhåbentlig jo, at endnu flere mennesker, som kommer til at... Altså, der er jo mange, der pendler ud af vores kommune. Det tror jeg, at vi jo må anerkende. Det bliver de nok ved med at skulle gøre. Men lige om lidt, så kan vi jo forhåbentlig komme til København på også under en time. Det må vi holde dem fast på, at det har de lovet os en gang. At så er der jo flere, der skal ind til byen og med det her tog. Så den her trængselsudfordring, den vil jo blive værre, også om 10 år. Så derfor, hvis ikke vi sådan på den korte bane kan overbevist dem om, at de må jo altså nogle af deres puljer finde penge til den her vej, så er jeg enig med Ole, så skal vi på den lange bane have en anden løsning. Signe, hos De Radikale, der var I jo glade for den her løsning med ombygning af krydsene. Så hvad tænker du, når du nu hører Venstre og Socialdemokraterne stå og tale om en ny omfartsvej, eller fortsat pres for at få udvidet den eksisterende vej? Altså, jeg synes lige nu er Nykøbing by jo i en situation, hvor der er utrolig dårlige muligheder for at pendle. Vi er i gang med elektrificeringen, der har været togbusser, det har taget op imod 2 timer at komme til København. Det er fuldstændig horribelt. Rigtig mange af dem, jeg kender, der pendler, de har jo valgt at stoppe med at pendle med toget og taget bilen. Så lige nu er der nogle helt særlige udfordringer, og det tror jeg, vi alle sammen, der har kørt på E55 godt ved. Det er både om formiddagen og om eftermiddagen, og det er både ind og det er ud af vejen. Og ja, vi pegede på en lille løsning, og det gjorde vi i virkeligheden lidt, fordi vi jo også med den trafiktællingsperiode, der var, måske ikke var helt retvisende. Vi har det her udfordring med togene, som jo giver kunstig høj belastning på vejene. Vi tror ikke, at større veje, flere veje er den rigtige løsning, heller ikke når man tænker i forhold til klima og grøn politik. Vi ser også for os, at Femern-forbindelsen bliver færdig, og noget af lastbilstrafikken vil blive ledt udenom, og at den vil køre direkte på motorvejen hele vejen. Når det så er sagt, så var der noget, vi ikke var glade for i den løsning, der kom. Fordi der er nemlig en ting, der mangler, som mangler rigtig meget, og det er i forhold til sikkerhed. Og det er nemlig ikke okay, at der er en vej, som er så farlig, og hvor der er nogen, der kommer til skade så ofte, som der er, og også nogle gange dødsulykker, som er fuldstændig rædselsfulde, og det tror jeg, vi alle sammen kan være. Så vi havde jo også peget på et midterautoværn, som skulle sikre, at man ikke kan køre over den anden vejbane, fordi den er meget bred, så den ligger ligesom op til, man overhaler, og man så kun kunne dreje til højre, når man skulle ud på vejen. Mm-hmm. Simon, nu hørte vi jo Ole sige, at man må respektere det, der er besluttet på Christiansborg.
Nu vil I jo gerne kæmpe videre for det her ønske om at få lavet en vej med to spor i hver retning, men der er det jo vist sig, at hvis man så gennemfører den ombygning nu her med de tre kryds, så er der i hvert fald to af dem, hvor den ombygning så kommer til at blokere for det, I gerne vil. Skal I virkelig ind og modarbejde beslutningen fra Christiansborg og sige stop, I må hellere lade være med at bygge om? Nej, det skal vi ikke, og de går heller ikke i gang med at bygge om i morgen, så der er jo et stykke tid at løbe på, fordi det, altså den ombygning, som man jo laver, er jo altså i hvert fald gavnlig for de borgere, der hver morgen og eftermiddag holder og skal for Gummesvej ude på Skovalene, når man skal for Eskilstrup ud til byen. De bliver rigtig glade for de rundkørsler, det er helt overbevist om. Så jeg mener ikke, at man blokerer noget. Altså inden de sætter spaden i jorden, der er jeg sikker på, at der har vi også afklaret, om der er nogle muligheder i nogle af de puljer, der er lagt op til trafikforliget. Så jeg er helt enig med Signe i, at den største udfordring i den beslutning, man har truffet, er, at den løser ikke den reelle udfordring med trafiksikkerheden. Og midt af autoværen kunne være fint. Man kunne også altså smalle vejen ved at lave noget mere rabat, så blev der også større sikkerhedsafstand over til cyklisterne på cykelstien, sådan så at den ikke var så bred og indbydende at køre stærkt derovre. Nej, nu bliver jeg forvirret. Du vil gerne have den bredere, men nu foreslår du at lave den smallere. Ja, men det hvis man ikke vil give os noget andet nu, altså så må man altså minimum sikre sig, at trafiksikkerheden på vejen bliver bedre, og det er der jo ikke lagt op til. Altså de her rundkørsler løser noget fremkommelighed for nogen, der skal ud for nogle sideveje, men løser jo intet i forhold til trafiksikkerheden. Mm-hmm. Men Signe, du taler om, at der måske i virkeligheden er nogle andre ting, man skulle gøre for at gøre det nemt at pendle til og fra Nykøbing. Hvad tænker du på der? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at hvis vi får, eller når vi får elektrificeringen igennem, og vi får den timedrift, som vi er blevet lovet med toget, så vil det jo blive nemmere at køre med toget til København, eller i det hele taget opad på Sjælland. Og vi ved jo, at der er nogle psykologiske grænser, når man pendler, og den ligger på omkring en time, så det er fuldstændig afgørende. Så er der også nogle ting, altså man kunne måske få nogle borgere til at køre den anden vej ud af Guldborg og på motorvejen. Vi ved, at det er sådan psykologisk, hvis man skal køre nordpå og pendle, så starter man ikke med at køre sydpå, selvom det måske er den nemmeste løsning. Og hvis det skulle være sådan lidt fræk over for de to herrer, så vil jeg sige, der er måske også noget med byplanlægning. Altså, det er en vej, der nu rummer to skoler, flere uddannelsesinstitutioner. Det var måske noget af det, man skulle have tænkt på, inden man placerede skoler, om der var tilgængelighed, og der var infrastruktur til at støtte op om det. Ja, det er jo lidt interessant, fordi E55 og udvidelsen er faktisk med i er det ikke kommuneplanen, der er med i, mener jeg, hvor man taler om blandt andet om erhvervsområdet osv., hvor det spiller ind, at nu får man en bedre forbindelse her. Hvad delen gør man så, når nu det er med den løsning, det er med? Jamen først og fremmest så har vi jo stadigvæk en debat i forhold til, hvor skal der ligge erhvervsområder, og hvor skal der lægges parcelhuse. Og der er Simon og jeg måske heller ikke helt enige i forhold til det stræk der. Altså vi så meget gerne i Venstre, at vi prioriterede det erhvervsområde, vi nu engang har lavet op nordpå, og sørger for at lægge den tunge industri derop, så vi netop undgår, at der kommer mere tung industri ind på den vej. Der er så et flertal i byrådet, der er besluttet, at der skal udlægges et område længere ned mod byen, og det har vi helt ærligt svært ved at forstå i Venstre. Simon, hvorfor har I gjort det? Fordi der er virksomheder, der efterspørger noget mere bynærhed end en erhvervsområde, vi kan tilbyde op ved Nørre Ørslev, og det skal jo også være en erhvervsvenlig kommune, så derfor har vi udlagt et område, hvor de også kan blive placeret. Men det får jo så lidt uheldige konsekvenser i forhold til trafikken, hvis der skal være endnu mere, der skal ledes af E55 og ned til et nyt udvidet område der. Det har du fuldstændig ret i, og derfor havde vi da også alle sammen troet og håbet på, at alle de gode argumenter, vi har fortalt, alle vores transportordfører, de var blevet hørt, men der var jo desværre bare ikke nogen på Christiansborg, der lige synes, at Guldborgsund var det vigtigste for dem i det her trafikforlig. Signe, det lød lidt interessant, det du siger med, at man skal få nogle bilister til at køre via Guldborg. Hvordan får man dem til det? Altså man kan jo simpelthen prøve at lave en beregning på, hvor i byen kan det svare sig, at man kører på den ene eller den anden. Og så ved vi bare, at det er rigtig svært at tænke, jeg skal til København, jeg starter med at køre sydpå. Altså psykologisk er der nogle ting i det her. Jeg tror bare, det at vi begynder at sige, at der kan være nogle muligheder i det, vil måske få nogen til at tænke. Det kan godt være, at det er nemmere at køre udenom, også selvom det kilometermæssigt er længere end at sidde i kø på E55, fordi den er det. Del mig irriterende. Ja. Jamen, tak fordi I vil være med til at drøfte E55. Selv tak.